I den her video vil jeg vise, hvordan du kan få de her kalendere fra Luthersk Mission Esbjerg ned på din telefon, din iPad eller computer. På den måde så kan du have kalenderen sammen med din egen kalender, og på den måde er du godt orienteret om, hvad der foregår i missionshuset. Jeg vil vise 3 måder, du kan tilføje kalenderen. Den første er, hvis du har en Google-konto. Dernæst, hvis du har en Microsoft-konto. Og til sidst, hvordan du kan tilføje kalenderen uden at have en konto, men blot bruge kalenderprogrammet uden at være logget ind med nogen tjeneste. Kalenderen den kan findes herinde på Vesthavskirkens hjemmeside, op under fanen kalender, og så det, der hedder fælleskalender. Den ligger også inde på lm-esbjerg.dk herovre i højre side. Kalenderen den er opdelt i 8 kalendere. Og heroppe i højre hjørne er der en lille pil, der kan du faktisk se de her kalendere og tænde og slukke for dem. Udover at klubberne har hver deres kalender, har Kulturmødet en kalender, og ellers så har LM-kredsen en kalender til tirsdagsmøder og bibelkreds. Vesthavskirken har en til gudstjenester, og så er der den her fælles LM Esbjerg, hvor bibeldage, møderække, Sankt Hans, arbejdsdage med videre, det vil blive lagt ind i. Har du en Google-konto, så er det ret let at få kalenderen ind, men hvis ikke du har det, så er der også råd for det. Så hænger du bare ved i den her video. Har du en Google-konto, så trykker du blot hernede på plusset. Her vil du blive bedt om at logge ind på din Google-konto. Og her kan du nu se de her 8 kalendere, og jeg vil anbefale, at du bare lader fluebenet være i dem alle sammen. Så trykker du bare tilføj alle. Nu kan du se, at de vil figurere her under den fane, der hedder andre kalendere. Og her kan du simpelthen bare tænde og slukke for de kalendere, du synes som er relevante. Ligesom du også kan give dem hver deres farve. Når du har tilføjet kalenderen til din Google-konto, så vil de også være synlige på din telefon eller din tablet i Google Kalender-appen. Det kan dog være, at du lige skal gå ind og tænde for kalenderen, simpelthen ved at gå ind her på kalenderen. Og heroppe i venstre hjørne kan du så se de forskellige kalendere. Vi siger lige vis flere, så får vi dem frem her. Og her har jeg næsten alle kalendere inde, men jeg har faktisk ikke alle inde. Så jeg skal lige ned i indstillinger, og så siger jeg vis mere. Og her vil de sidste så være synlige. For eksempel LM Esbjerg, den skal jeg lige have slået til med synkronisere. Og sådan skal jeg lige tjekke de forskellige kalendere, at de alle sammen er sat til at synkronisere. Så det gør jeg lige her. Går ind og ud af dem alle sammen. Det er de nu. Og så kan jeg simpelthen tænde for dem dernedad. Og ind under indstillingen kan jeg jo så også give dem en farve. Jeg vil måske bare give dem alle sammen en blå farve for alle de arrangementer, der er i missionshuset. Men for mig vil det måske ikke være så relevant at se, hvad der foregik i Guldfisken eller i Juniorklubben, så dem vil jeg måske egentlig bare lige vælge at slukke. Når jeg nu har kalenderen inde, så er det jo smart, for når jeg så skal planlægge min fødselsdag, så ved jeg jo, at jeg ikke lige skal lægge det den 20. august, fordi der har vi arbejdsdag i missionshuset, og på den måde så er du nu meget bedre orienteret om, hvad der foregår i missionshuset. Hvis du har en anden program til at vise din kalender i, det kunne fx være Windows' kalender-app her, så vil du dog opdage, at de ikke er synkroniseret. Her skal vi lige ind og pille ved en lille indstilling. Den her indstilling den er alene nødvendig, hvis du bruger en Google-konto og ser din kalender i andre programmer end Googles kalenderprogram. Det kan altså være på din iPad eller iPhone, at du bruger det indbyggede kalenderprogram, eller hvis du bruger det indbyggede kalenderprogram i Windows. Og inde på Vesthavskirkens hjemmeside herinde, der kan du finde det link, der hedder synkronisering til alle apps, hvis du har en Google-konto. Du klikker bare på linket her, og du vil blive bedt om at logge ind, hvis ikke du allerede er det. Og her kan du så se de kalender, vi har tilføjet. Dem skal vi lige have sat flueben ved. Og så gemmer vi herovre i højre hjørne. Så er det blevet gemt. Og hvis vi så prøver at synkronisere en gang her, så kan vi se, nu kommer de også frem herover. Og igen, vi kan gå ind og give dem en anden farve, hvis det er det, vi vil. Men det kan simpelthen være, hvis du har kalenderen på computeren, eller du bruger den indbyggede kalender-app på iPad eller på din iPhone, så vil du opleve måske, at den ikke vil være synlig som standard, men at du simpelthen lige skal ind og rode med den indstilling.
Men som sagt, så kan du finde den herinde. Hvis ikke du har en Google-konto og bruger den til din kalender, er det også muligt at tilføje kalenderen på anden vis. Du kan bruge de her links hernede i bunden af siden, dem der hedder iCal links. Det kunne være for eksempel, hvis du har en Microsoft-konto, altså noget, der slutter med /live, /outlook eller /hotmail. Så kan du gå ind på din konto, og igen, der skal du lige logge ind. Når du er logget ind og står inde i kalenderen herovre, så går du hen på fanen her, der hedder tilføj en kalender. Her vælger du abonnere fra internettet. Og her skal du så bruge det link, som du kan finde hernede i bunden. Vi kan bare tage for eksempel Vesterhavskirkens kalender. Vi kopierer det link, markerer det, højreklikker, siger kopier, og her indsætter vi det så. Så kan vi vælge at give et navn. Vi kalder den bare Vesterhavskirken, og vi siger importere. Så kan du se, nu er den kalender lige pludselig synlig her. Og hvis vi åbner vores kalenderprogram, for eksempel her på Windows, så vil du også kunne se, at den også er kommet med ned. Eller hvis du har for eksempel Outlook, så vil du også kunne se, at den nu også er hoppet herind, hvis du ellers er logget ind på din Microsoft-konto her. Hvis ikke at du har en konto, men bare bruger en kalenderprogram uden at være logget ind noget sted, så kan du også tilføje kalenderen ved hjælp af de her iCal links. Jeg vil lige vise det på 2 forskellige måder. Den ene måde, det her i Outlook. Her kan du gå op i tilføje kalender, så siger du fra internettet, og igen, der vælger du så et link, og her kan vi så prøve at tage for eksempel kredsens kalender. Vi markerer den, kopierer linket, og så sætter vi ind. Vi siger OK, og vi siger ja til det. Så synkroniserer den lige en gang, og vi kan faktisk se her, nu er den også synlig herinde. Vi kan prøve at tage en månedsoversigt lige her. Vi kan se, at de er fint inde. På iPad'en er det faktisk meget det samme, du gør. Du skal bruge de her links, og vi kan jo prøve at sige, at vi nu vil have LM Esbjergs kalender ind. Vi markerer linket her. Vi skal lige have det hele med. Og vi siger kopier. Så går vi op i indstillinger, og så finder vi den, der hedder kalender. Og under konti siger vi tilføj en konto, og så trykker vi på anden, den side nederste dernede, og så siger vi tilføj abonnementskalender. Her som server indtaster vi så det link, vi kopierede før, og trykker gem. Når du så nu åbner kalenderen på din iPad eller iPhone, så kan du se nu, at du abonnerer på den, der hedder LM Esbjerg, og vi kan se her, at den 14. har vi påskefesten, den så er lagt ind. Så er det egentlig bare at gentage med de forskellige links, der ligger herinde på hjemmesiden. Jeg håber, at den her video det var en god hjælp til at få kalenderen ned på din telefon eller din iPad. Og ellers så er du selvfølgelig velkommen bare til at bruge kalenderen på hjemmesiden. Det her det er altså blot bare en ekstra funktion, hvis man har lyst til at have den nede sammen med sin egen kalender.